Hej, jeg hedder Mia. Og jeg hedder Louise. Vi kommer fra forskning og udvikling her på UCN, og vi vil gerne fortælle, at fagdagen er tilbage. Og vi vil gerne have jer med. Der sker mega meget spændende forskning her på UCN, og hvis du også synes, det er spændende, så synes vi, du skal tage din kollega under armen og komme og være med. Ja, og vi lover, at når dagen er slut, så er vi sammen blevet meget klogere på, hvordan vi får forskningen ud der, hvor den rigtig gavner. Det kan fx være daginstitutionen eller gulvet i produktionsvirksomheden, og selvfølgelig også i undervisningen her på UCN. Så læs mere herunder og se, hvordan du kan tilmelde dig, og så håber vi ses. Hej hej! Hej hej!